Jens, hvis du lige sparker skidt væk over resten der, så kan det muligvis løbe væk. Det er helt vildt, som det kommer op på det. Det er det her skyld, du derhjemme. Det er så, at der er vandråbet. Men du skal jo helt lige frem og kygge pengene i det der derude. Ja, det er da sådan lidt specielt, kan man sige. Jeg ved ikke lige, hvad der man kan ryge